Ej, pulverne. Sådan. Det der sker, der er vi nu lige været på McD for at hente dagens aftensmad. Og det der sker, at de finder sådan en lille kat, der begynder at følge efter os. Det viser sig, at den godt kan lide pomfritter. Vi har krydret den med pomfritter, fordi den har ikke noget hjem. Kan du se på de manglende armbånd, halsbånd. Nu er den ikke sulten længere, fordi vi har puttet så mange i den måske. Men alligevel snuser den lige for at finde ud af, hvad det er. Prøv da at se, hvordan den lover med halen. Jeg tror, den er glad. Det er en glad kat. Hej, Mia. Det er det. Ja. Se, så følger den efter. Lige pas på, der er fortog, det er farligt. Kan du komme herover? Kom herover. Ja. Det er hyggeligt at kende dig. Hov, det kan være, den fandt sit hjem nu. Det kan være, den fandt sit hjem. Nej, åbenbart ikke. Altså, det er tydeligt ikke er Lassie, vi har med at gøre her. Fordi Lassie, han kan jo blive sat af i Skotland og finde hjem til England. Det er den der har set Lassie-filmen. Den her, den kan ikke engang finde hjem. Den her, den kan ikke engang finde noget. Ingenting. Kom, lille ven. Nu leder den sgu vejen. Den spurkat, vi har fundet. Det tror jeg også. Den ved bare ikke, hvad den leder efter. Altså, der du bor. Det var en spurkat, der ikke ved, hvad den leder efter. Det er det. Den leder bare. Det er lidt ligesom Johnny Depp i Pirates of the Caribbean. Jamen, han kan ikke finde kisten, fordi han er ikke overbevist om, at det er den, han vil have. Så han leder og leder. Han kan simpelthen ikke få det indre kompas kørt ud. Men han får alligevel hele tiden noget, han godt vil have. Det gør han. Altså, han får Keira Knightley ombord, for eksempel. Det gør den. Du bor. Det gør den her ikke. Den får ingenting. Den bliver bare ved med at lede efter noget. Hvad var det? Ja, den er der med det samme. Det er det. Jeg kan ikke finde den, fordi den er sandfarvet. Altså, det er nok verdens dårligste spurkat. Den kan jo finde pomfritter, det du kaster for en snuden på den. Det er fordi, den er farveblind. Helt sikkert. Den har mistet lugtesansen. Jeg tror bare, at vi skal sige farvel til den, fordi den må ikke vide, hvor vi bor. Men jeg synes lige, vi skal slutte af med at sige, at den skal have credit for, at den fortsætter forbi Venstres ungdom. Ja. Det var bor han hos Jannik? Det gør du ikke. Der gad du ikke ind, hva'? So long, little fellow. Du må håbe, at du finder, hvad du leder efter. Spurkatten.